Ja. Hjertelig velkommen og god aften til aftens show. Ja, i dag har vi besøg af den britiske forsker, Bugge, som i dag har offentliggjort en ny forsøgsresultater, som beviser en vis sammenhæng mellem fjederstyrke og en strækning i fjederen, som den bliver trykket i, som derved kan udregne den kraft, fjederen påvirker lægemidlet. Og i aften har vi simpelthen været så heldige at få besøg af selveste Robert Hugger! God aften. Okay. Jamen, ja, jeg kan jo starte med at fortælle lidt om en fjeder. En fjeder er et legeme, der kan strækkes ud eller presses sammen, det vil sige deformeres. Egenskaben med en fjeder er så, at efter kraftpåvirkningen ophører, vil legemet så vende tilbage til sin oprindelige form. Ja, vi har så ved hjælp af en række studier og resultater opdaget en sammenhæng for den kraft, som fjederen bliver påvirket med, og den stivhed, fjederen har, sammen med den strækning, som fjederen bliver trukket ud fra sin såkaldte hvileposition, det vil sige den position, som fjederen er lavet i ved sin normale, når den ikke bliver påvirket af en kraft. Og ja, jeg kan lige prøve at opskrive ligningen. Den kaldes F. F for fjeder, er lige med. K, det er fjederkonstanten, også kaldet stivheden af fjederen, ganget med x, som er en strækning, fjederen bliver påvirket i ud fra sin hvileposition. Ja, det lyder alt sammen meget spændende, Dr. Hugge. Meget fascinerende. Det kan vi godt lide. Her på redaktionen der har vi jo været sådan forholdsvis utrolig heldige. Vi har fået lov til at få et indblik i jeres arbejde, jeres studier og dit holdstudie. Vi har overvejet jeres forsøg til at være en spændende oplevelse, en interessant rejse. Det er alt det, som har ført til opdagelsen af den omtalte sammenhæng, som du lige har der, som du lige har vist os der. Og der står ja. Så ja. Det er jo spændende sager, er det ikke? Så vil lige være så venlig at forklare det for os lidt mere uvidende mennesker, som findes af skærmen. Det vi så lige har set her, det er jo en demonstration af selve princippet. Vi har vores forskellige fjedre med forskellige stivhedsgrad, som bliver trukket i en bestemt længde, alt efter hvilket lod vi sætter på. Og loddet bliver jo selvfølgelig trukket af tyngdekraften, og derved modvirker fjederkraften så tyngdekraften i dette tilfælde. Det vi så også har kunnet se, som var interessant, det var, hvad der sker, hvis vi fjeder to fjedre sammen, som derved viser, hvorved vi derved kan udregne den kraftpåvirkning, som de to fjedre udøver på loddet, alt efter hvilken stivhed de to fjedre har sammen, og den strækning, som de bliver trukket ud fra deres hvileposition. Så ja. Det er altså meget fascinerende, men det er jo sådan, går og tænker i mit hoved, det er, hvad kan det bruges til? Hvad kan det bruges til? Jamen, vi står lige og arbejder på et studie, hvor vi er ved at finde ud af, hvorvidt det faktisk muligvis der også kan benyttes på alle elastiske legemer. Det kunne fx være en elastik, en ballon, der bliver pustet op, eller sågar en stor bygning, der bliver påvirket af vinden. Så ja, det er meget spændende. Aha. Det har det i hvert fald i den grad. Man kan også sige noget mere spændende, at denne kraft kan faktisk også beregnes på en anden måde. Hvis vi kender den resulterende kraft. Ja, den resulterende kraft, ja. Ja, den fortalte du om det før. Ja, lige præcis. Ja, det var forholdsvis godt. Den er jo lige med massen gange acceleration. Massen, ja. Og da vi ved, at den står stille, er accelerationen derved lige med 0. Og derved får vi så, at i dette tilfælde er den 0. Ja. Derved kan vi så se, at fjederen, det vil sige, at F, men den resulterende kraft er jo de kraftpåvirkninger, der er på legemet. Og i dette tilfælde, hvis vi har en lod, bliver den jo både trukket nedad af tyngde, eller der har vi jo noget, der trækker den opad, det er jo vores fjederkraft, minus tyngdekraften, der trækker den nedad. Men da disse skal være lige med 0, må vi derved sige, at fjederkraften og tyngdekraften er lige store i dette tilfælde.
Derved kan vi faktisk også udregne fjederkonstanten for en fjeder, da vi derved kender, da vi herved for eksempel kender f fjeder. Vi kunne jo sætte den til for eksempel 2, bare et tilfældigt tal, og derved lige med, vi kender ikke fjederkonstanten, men vi kender dermed strækningen, som kunne være 0,1 meter. Derved kan vi så, det er selvfølgelig Newton, derved kan vi så beregne fjederkonstanten ved at sige, simpelthen, vi flytter, hvorfor er det 0, det var forkert, vi skriver en k. Derved kan vi simpelthen beregne fjederkonstanten ved at flytte denne enhed over på den anden side, så vi derved har, at k er lige med 2 newton per 0,1 meter. Ja. Fremragende. Jamen, jeg håber, at derude bag skærmen, I har fået det større indblik i, hvordan fjederkraften fungerer. Jamen, jeg vil sige tusind tak til dig, Håkon. Vi tager ved om i bagen bagved. Det gør vi, ja. Så jeg stiller tilbage til redaktionen deromme bagved, så god aften derude. Stivpik.